Hallo og velkommen derude til jer. Jeg er simpelthen her i Madrid sammen med min skønne manager Cecilie. Hej. Cecilie, hvis I ikke kender hende, så er det min manager. Cecilie, hun er 30 år, dejlig, ung og sød. Jeg er 30 endnu. Hvor gammel er du så? 29. Og vi er simpelthen i Madrid, fordi jeg skal være med i et MTV-program. Det hedder MTV... Ridiculous. Ridiculous. Vi er simpelthen lige ankommet til Madrid. Det er sygt dejligt lækkert. Og vi står ved vores yndlingsdør. Por favor, no pinta. Por favor. Tror jeg. Du har spansk. Jeg har spansk i 3 måneder, men det gik ikke, så droppede vi det. Men nu skal vi simpelthen ud og have noget mad, og så i morgen, der skal vi filme det lækre Ridiculous program. Jeg har lige været afsted med Morten, også i Spanien, men nu er jeg her igen. Yay! Kæreste... Eller manager. Eller er vi kærester? Nej. Jeg er ikke 30 endnu. 29 så. Hvor kig, Cecilie. Det er sgu da sådan en der, vi skal have. Gud ja. Ej, det kunne vi faktisk godt. Kan du ikke tage et billede med mig? Må jeg ikke kravle op på den? Cecilie er også manager for IQ, Rasmus Brohave, Julia Sofia, Morten Mønster, men hun kan bedst lide mig. Cecilie, altså jeg har jo spansk. Vil du høre noget af det spansk, jeg kan? Petre Martin Valdratios. Mol Crota. Acruldats Pin. Jeg tror ikke, det er dig, der skal spørge mig. Hey! Jeg har 3 stop. Toget, det kørte lige fra, som I så der. Jo. De tror, vi er spanske vloggere. Jamen, det gør de. Godmorgen. De var søde, hva' Cecilie? Jeg tror, du skal løbe efter. Vi tager simpelthen noget mad nu. Hygger, chiller, har det nice. 20 grader. 20 grader. Der er en til scooter. De kan godt lide scooter her. Jeg skal også lige have et billede med den. Der har vi tøser. Vi er simpelthen kommet ind og spise nu, og vi har fået noget lækker burger. The Good Burger. The Good Burger. Det ser godt ud. Det, der faktisk sker lige nu, det er, at vi er kommet ind i en park midt i centrum. Cecilie, hun er glad. Meget glad. Vi fandt park. Kæft. Så filmer den. Vi er ved en eller anden smuk her nu. Vi aner ikke, hvad der er, men det er smuk. Der er bare sådan en fugl lige der. Dejlig vandfald. Cecilie prøvede at tage nogle Instagram-billeder af mig lige før, hvilket var mega dårligt. Det er jo en dårlig tid. Det har vi fundet ud af. Det er det dårligt. Nu tager vi nogle bedre Instagram-billeder her. Her ser det flot ud. Cecilie har taget et rigtig godt Instagram-billede af mig. Nå. Nice. Handlede dansk. Godmorgen, vennerne. Klokken er 7:15. Jeg er lidt træt. Vi skal simpelthen filme 2 programmer i dag til MTV, så det bliver spændende. Luksus. Vi skal bare ned og møde Cecilie, manager. Luksus. Vi er simpelthen kommet ud på optagelse nu, hvor vi skal filme en TV-program, de andre gæster er her, eller værter. Silja er her. Så går vi bare ind. Så det her, vi filmer i dag. Alle er glade. Så er der mad hernede. Så er der brunch. Er vi klar til at optage i dag? Det kan du tro. Ja. Det her, det er Uzu. He's the man. Vi glæder os. Hej. Hvad hedder Amalie? Så skal du skulle lave gammeldags fjernsyn. Så laver vi gammeldags fjernsyn. Prøv at lave moderne fjernsyn. Kan du ikke lige vise dit, dit rum? Er det dressing room? Uzu's kasketter. Han er rapper. Han er rapper. Men vi er også rapper. Er du klar? Jeg stikker dig et beat. Det, jeg har lovet Uzu, at jeg kunne... Nå, du må ikke rap. Her, rapper du? Her, der har... Ej, det må jeg ikke jo. Ja, det kan jeg godt, men rapper ikke. Går jeg ned i... Hvad siger du? Der er i hvert fald virkelig gang ind her. Der er omklædning. Jeg skal have en kop kaffe og et bad. Ja. Kan man tage bad her? Yeah. Nej, du kan ej. Er det herinde, du går i bad eller hvad? Ja. Så crasher vi simpelthen i dag. Det er Mathias, han laver normalt alt muligt tv-vært værtting. Hvorfor? Det er bare, jeg bliver lidt utilpas, når du er her. Ja. Og faktisk også lidt chill ud på den der trøje der. Og det okay. Vi ses lige der. Husk lige at gå i bad. Javier, very nice to meet you. Hola, como está? Bien, bien, y tú? Hvad betyder det? Og dig, eller dig. Okay, nice. El carpinto pronto te printa. Eso, justo. El frío. Like your hat, though. ¿Qué hora es? ¿Qué hora es? Pues muy demasiado pronto. What is your name? Javier. Javier. Så går jeg lige og skriver det i kommentaren, hans navn. Javier. Nå, du kommer ud nu, eller hvad? Nej, jeg skal i bad nu. Nå, okay. Ved I, hvor Uzu er? Hvor er sit dressing room? Ja. Hvad så, Uzu, man? Hvad laver du? Ikke noget. Jeg tror, han er bare vokru. Hey, hvad så? Er det der fest der? Nej, vi har bare bogklub.
Du holder bare bogklub? Ja, stille og roligt. Hva? Nej, det skal ikke så meget. Benzin på boglet, baby. Det benzin på boglet. På boglet? Mm-hmm. Og det er det Uso, han har lavet sygt meget musik. Han har lavet alt det gamle musik, I kender. Og der kommer også nyt. Han er en af de hurtigste rapper i hele Danmark. Det er du lige bag på. Det er du? Ja, det er. Jamen, du har lavet den der. Han har lavet sådan en rap, hvor han rapper med nogle udenlandske rappere. Kom da på det. Alle folk kigger på mig, når jeg kommer ind i klubben, hygger mig med dem, jeg kender, så jeg går derhen og bestiller. Eller måske en jenner, alle vil nu ellers finde, som spiller helt foran fingeren. Yes, kom med den. Kan du stikke på et beat? Uso drikker kaffe, men han kan ikke lide med mig. Ej, det kan ikke mere. Ja, det er sådan, det kan gå. Ja, Albert er ret. Uso, han drikker kaffe. Uso drikker kaffe, men man skal bare blive ved med at spytte. Lige pludselig så kommer han, så har du. Stik bil. Okay. Vi er i Madrid, vi har det rigtig fedt. Og vi vil gerne lave noget tv om lidt. Og hvis du hygger med din mor, skal du huske at se med. Det bliver sendt på MTV, og det bliver rigtig stort. Ja. Lige præcis. Du skal se med. På MTV, baby. Glæder du dig i dag? Jeg glæder mig rigtig meget. Prøv at sætte dig derovre. Jeg bare sætter dig i stolen. Jeg håber altså ikke, jeg forstyrrer for meget. Nej, okay. Nu sidder vi i Usos lille hyggestudie. Han har noget... Er det dig, der har taget det her med hjemmefra? Det er det faktisk ikke. Jeg er træt, så slukker jeg lys. En anden gang måske. Men det er fedt. Altså, det er fedt, jeg må være her. Det er mest luksus ved dig. Det er pisse fedt, du er her. Men jeg sidder lige på min telefon og ved at læse sidste kapitel af en meget, meget spændende krimi. Ja. Så... En lille tid. Så du holder bogklub? Jeg har bogklub. Hvad nu, hvis jeg henter en bog? Så hvis jeg finder en bog, må jeg godt komme tilbage? Det må du gerne. Fedt. Du skal læse Christine Slot-bogen. Har du læst den? Den har jeg ikke læst, men du kan jo lige skrive den på listen, og så tager vi okay. Den næste gang. Ja. Ses, mig. Vi ses. Altså, du forstod ikke, hvad jeg sagde til dig første gang, eller? Hvad? Jeg sidder og læser bogen, du er klar over det. Jo, ja. Ja, vi ses. Så er det make-up, damerne. Hola. Hvad så, skal jeg have make-up, eller hvad? Hej. I er famous herovre, er det rigtigt? Bare sig ja. Sig. Forstår dig. Sig, du forstår. Så det er ikke hatten. Hvad vil du? Okay. What is your name? Natalia. Det her er tavle med alle de kendte mennesker, der har været med. Kæmpe kammer. Hej Albert. Du skal lige skrive under her. Skal skrive under? Ja, det førstfødte. Så hvis jeg kommer? Så arver jeg efter dig. Okay. Er du sikker på det her, Cecilie? Altså, det er rigtig svært at komme ud af igen. Jeg gør det for jer derude, skriver under. Cecilie! Der er en mærkelig dør herinde. Ej, se, hvad der er derinde. Hej. Nå, hvad laver du? Hold da kæft, mand. Er det dit rum, det her? Så er der green screen, and you are the green screen man. I wish. Okay. But I'm very pale, so I can turn green if you want me to. Det han siger, det er simpelthen, at han er ikke green screen man, men han er en pale. Så han står her. I don't understand anything you're saying. No, I just translate. Can you feel me and I'm... Så, nu er simpelthen i green screen rummet. Og what is your name? Javier. Du skriver sådan noget ned i kommentaren. Ha, Javier. Nu er vi simpelthen på månen. Nu er vi Hawaii. I'm on Hawaii. You should also be on Hawaii. It's too sunny for me in Hawaii. Nyhavn. Bare send en emoji. Nu er der med i Albert Dyrlund musikvideoen. Bare send en emoji. Hej. Hvad er det, du skal finde? Så, det er vigtigt at have strømme på. Altså nogle gange, som tv-vært, så kan man godt have brug for det for at finde fokus. Også. Man stresser op, og kører jeg herover min sensei, så river jeg mit sensei i sand. Og de her sten her, det er sådan nogle amuletter. Dem kan man... Det var rigtig hyggeligt. Ja, vi ses. Vi ses. Det der sker, det er, at vi skal make op på nu. Det kan være, du skal stille den og lave timelapse. Ja. Ser jeg godt ud, Cecilie? Der bliver knust nogle pigehjerter der. Hej. Ser jeg godt ud? Hvad står det der? Hola Natasha, so am man contenta pitos. Ja, jeg kan lidt spansk, kunne du vide det? Ja. Så er vi herinde. Er det herinde, det sker, eller hvad? Jeg må godt være herinde sammen med jer, ikke? Det er kun dig, der må være. Det er det sted. Det er mit sted, det her. Vi er bare til pynt. Så skal vi få mit eget VIP-room her. Og det er vores bodyguard. Hej. Hej. Det er min bodyguard. Hvad sker der, vi spiller imod dig? Det er min sang, Uso. Er det din sang? Ja. Oh shit, det er spansk radio. Nå. Det kan blive helt spansk. Okay. Men det er lækkert, og det er fedt, du gider komme ned. Så er man altså tv-stjerne. Hvad er det med ham? Der er altid et eller andet med ham. Hej. Kender mig alle sammen, det bliver så godt. Så vi var med i tv-program, det er skide godt. Så har vi simpelthen lige filmet første program. Du fik twerket, fjernet security. Du virker bare opstås med Uso. Og dig. Vi er stadig beef. Ja. Mette, hun bor i LA. Hey, hvad så med en Uso her? Husk at tjekke al min musik. I matcher. Vi er I godt det der. Hvad er det der? Hey. Hej venner. Og besøg mig over på programmen, hvis I vil. Vi ses derinde. Hvis I tror, vi kærester, så er vi. Så er vi. Har I set stå? Skal vi se, hvad der er? Du skal ikke stjæle det.
Men du skal lige se det kamera. Jeg skal lige se det. Nej, du tager det. Hvad var det, du lige sagde til mig? Du er vildt flot. Nå ja, du er meget velkommen herinde i mit rum. Jeg har lavet mad til dig. Så skal vi også lige have noget mad. Kan komme her, lille mand. Ham med at kende helt specielt med øjenbrynene. Så er der hygge. Vi er blevet færdige med optagelsen nu. Uso, han drikker en usovand. Ved du godt, der er sådan noget uso alkohol? Det ved jeg godt. God dansk vand her i solen i Madrid. Du er det søndag. Du må da snart være golden YouTuber. Ja, det får du sådan en guld ting. Jo, jeg har sådan en 100k-ting. Lært, mand. Så når du får sådan en, sender YouTube, der er bare sådan en... Sådan et, ja, det ser mig sådan en. Nogle falske M&M's cykelløb. Godmorgen, det er en ny dag. I går der lavede vi optagelser på MTV. Det var skideskægt. I dag der skal vi simpelthen hjem af. Jeg går op og henter Cecilie nu, og så skal vi ned og have morgenmad. Yay! Cecilie? Ja? Er der bare åben? Ja. Hvad laver du? Laver Hvad er det, du laver? Jeg har yoga-matten med. Vil du ikke prøve? Skal jeg prøve? Det er godt for dig. Lige at blive strukket igennem. Med fødderne bag jeres munden. Du kan også bare ligge dernede på gulvet. Så vær sådan her. Det her er en yoga-øvelse. Det er din yoga-stilling. Ja, det kan jeg godt lide. Ja, og skal man bare stå sådan der? Så det er ikke mig, det der yoga noget. Det kan være, at vi skal lave en anden lektion, hvor vi laver yoga med Cecilie. Tror du, vi kan få brug her til at lave yoga? Ja. Så er der bare mad. Jeg er så sulten, og der er mine croissanter. Vi fik mad, vi er glade. Cecilie er stoppet med sin yoga-ting. Det er vi glade for. Så smutter vi på hotellet. Bye bye. Så er vi simpelthen landet i Danmark. Vi har haft en dejlig ferie, og vi slutter simpelthen vloggen. Det har været sygt grineren. Vi har filmet en TV-program. Cecilie, hun ser bare godt ud med sin kasket. Nej. Vi siger simpelthen farvel herfra. Følg med i en anden vlog. Og så like lige, hvis I synes, Cecilie er lækker. Men tak fordi I så med. Husk at like videoen. Hej. Se lige farvel. Hej.